i Den Sorte Skole. Vi står her på Dronning Louises Bro, hvor vi åbner Distortions gadefest på torsdag. Nørrebro. Kæmpe brav. Kæmpe brav. Den Sorte Skole Distortion har jo i virkeligheden eksisteret næsten lige lang tid, og jeg tror vi har altid set os selv som værende sådan lidt en mærkelig, fritsvævende bastard i branchen, og det er Distortion vel også. Sin egen mærkelige festival, som er blevet utrolig stor og populær på trods af, at det ikke rigtig kunne lade sig gøre at gøre det, man har gjort. Men fordi der har været så mange mennesker rundt omkring i byen, som har puttet en masse kærlighed og energi ind i at skabe Distortion, har totalt banet vejen for, at København er blevet så åben og mangfoldig og vanvittig og pissebelastende for naboerne nogle gange. Ikke? Vi skal spille alt. Alle genrer, man kan finde på Distortion, tror jeg, vi prøver at presse ind i det der sæt. Det er noget med noget techno, høj energi. Reggae, dubstep, jungle, house. Og UK Garage. Noget keltisk metal med wiki, a cappella. Det er rigtigt. Jamen altså, vi åbner Nørrebros gadefest på torsdag, lige her på Dronning Louises Bro. 12 meter stor ghetto blaster. Kæmpe DJ-sæt. Sorte Skole. 5-4. Tilbage på gaden.